Ja, vi skal se på en eksamensopgave fra 2011, som handler om ligninger med parametre. Og opgaven lyder, at herunder er fire ligninger, som afhænger af en parameter p. Og så har vi de her fire ligninger. Og de fire ukendte, w, x, y og z, kan opfattes som elementer i en firevektor, v, givet ved den her størrelse. Og så skal vi først finde en matrix A, som gør, at vi kan skrive de ligninger herop på vektorform, altså som en matrix A ganget med en vektor V, som indeholder de fire ubekendte. Og det hele skal så være lige 0. Ja. Så den opgave skal vi lige have styr på. Den måde, man går til opgaven på, der man ser på, jamen, hvordan er V indrettet, hvad indeholder den? Den indeholder først W, så X, Y og Z. Det vil sige, at vi skal have sat de her ligninger op, sådan at i første kolonne står W, og så derefter anden kolonne X, tredje kolonne Y og i fjerde kolonne Z. Så hvis vi tager den, vi kan lige skrive dem her ovenover. Sådan der. Så den første ligning, den hedder noget med P, X plus 2Z. Der er lige med 0. Så har vi 3PW plus Z. Og jeg sætter lige nogle 0'er ind her. Så har vi 5PX. X plus Y. Og så må der så være 0'er for resten. Og så den sidste noget med 6W plus 0 plus 5PY. Og også plus 0 her til sidst. Og så er vi faktisk ved at være på den form, hvor vi umiddelbart kan opskrive A. Fordi A, det er koefficienterne til W, der står i den her kolonne. Og koefficienterne til X og Y og Z, altså det, der står i de forskellige kolonner her. Så nu kan vi skrive, at A er lige med, og så går jeg egentlig bare igennem den første række her med 0. Så er det en P. Og så har vi 0 og 2. Og så anden række, 3P. 0, 0 og 1. Det svarer til, at der står 1 sæt her. Så 0, 5, p, 1 og 0. Og 6, 0, 5, p og 0. Og det er så matricen A, som vi skulle finde. Den har vi her, og så har jeg faktisk løst den første delopgave. Derefter så skal vi finde alle de værdier af p, som gør, at ligningssystemet har ikke trivielle løsninger. Og når vi hører, at noget har ikke trivielle løsninger, så kommer man meget hurtigt til at tænke på determinanten. Jeg kopierer lige opgaven ned, så vi ikke skal se frem og tilbage hele tiden. Så den første opgave kunne vi løse uden Mathematica. Det kan vi ikke helt med den næste, som går på, at vi skal finde alle de værdier p, som gør, at ligningssystemet har ikke-trivielle løsninger. Og ikke-trivielle løsninger... Løsninger... Det er det samme, som at determinanten af matricen A, som indeholder alle de her koefficienter, har værdien 0. Nu har vi pludselig et krav, vi kan komme ud og stille meget let. Så opgaven er egentlig at bede Mathematica om at beregne determinanten af A, uden vi har sat p, og så skal vi så finde alle de værdier af p, der gør, at determinanten har værdien 0. Så i første omgang skal vi lige have tastet den her matrix ind, som står herover. Og det er der egentlig bare
at gå stille og roligt i gang med, og hele tiden være på vagt for, om man nu får tastet et eller andet forkert ind. Og den måde, jeg tjekker, om jeg har tastet rigtigt ind, det er ved at bruge funktionen matrixform, fordi så får jeg vist den som rigtig matrix, og så er det noget lettere at se, om man har tastet rigtigt, end at man skal til at tjekke alle de her tuber og parenteser hele tiden. Og det der ser ud til at være rimelig godt tilfreds med. Så har jeg muligheden for at bestemme determinanten af A, bare ved at skrive det her. Og det næste, jeg egentlig mangler, det er at sige, at determinanten A skal have en værdi på 0. Og jeg vil gerne finde løsninger med hensyn til P. Og så får jeg de tre mulige løsninger der. Og det skal vi egentlig bare have skrevet over i opgaven. Godt. Og det kan så formuleres... givet ved polynomiet. Og så skulle jeg lige have den rigtige størrelse med her. 6p minus 150. Og det var i tredje. Ja. Som har rødderne. Og så er det ellers bare at liste op med p, der skal være lige med 0, eller p, der er lige med, så mener det var 1 femtedel, yes, og minus 1 femtedel. Og af principielle grunde, så bør der egentlig stå eller her. Den kan ikke både være en femtedel og minus en femtedel. Så har jeg bestemt en lige værdi af p, som gør, at den har ikke-trivielle løsninger. Og der skal skrives lidt om, at en ikke-triviel løsning svarer til, at determinanten er lige 0. Og at vi så har bestemt determinanten på den her måde, og fundet rødderne til det her, så er den opgave egentlig løst. Og så mangler vi den sidste. Tager vi lige herude til siden. Så får vi at vide for en bestemt værdi af p, nemlig p lige med minus en femtedel, så skal man finde en løsning til det ligningssystem, hvor vektoren v er en enhedsvektor. Og altså den ligning vi har nu, den ser sådan her ud med a, og så gange v, der skal være lige 0. Og så skal vi så på den her værdi af p til at sætte af. Og så det der er beskrevet, eller den teknik vi skal bruge, det er noget der hedder null space. Som er defineret for en matrix ved at være alle de vektorer man kan gange på matricen, og der så stadigvæk giver 0. Eller giver 0 vektor. Og der findes der en funktion i Mathematica, der kan give os den direkte. Så vi skal egentlig bare indsætte værdien af p, og så bruge kommando null space, og så er vi færdige. Så null space her, og så a. Så skal vi lige have sat, at p skal have en værdi på minus 1 femtedel. Og så har vi et facit på opgaven. Eller næsten. Fordi der står en ting ekstra, men null space findes til, og så skal vi lige have listet den her vektor op, som er 5 tredjedel 10 10 1.
Det vi så mangler, det er normer. Efter normeres vektoren. Således at det bliver en enhedsvektor. Fordi det er det sidste, de bliver til heroppe. Så vi får en enhedsvektor. Og det gør vi så egentlig ved at tage, hvis vi nu siger, at vi kalder den bare h. Ved at se på h, og så dele med størrelsen af h. Og så skal vi se, hvilken værdi vi får fat af det. Og det ser ud til at blive et giftigt tal, så der tager vi lige den numeriske værdi. Og det er så den, vi har til at stå her. Og den kan jo passende lige komme til at stå nede i bunden af skærmen, mens vi skriver den op. Hvis ellers jeg kunne få lov til at ændre det her, det kunne jeg ikke. Nå. Så gør vi det på den anden måde. Den her bliver lige sat til at ligge over de andre vinduer. Og så finder vi så de her værdier med at først den er 0,1168, så 0,705, og det er den anden eller tredje også, og den sidste er så 0,0701 bliver det så. Sådan der. Og så har vi facit til den sidste opgave også. Så det var det eksamenssæt.